Kok TV præsenteres i samarbejde med Kokken og Jomfruen. Jamen, der var der rigtig mange gode ting at tage med. Først og fremmest så er vi stolte over at være en del af en klub, som kunne bidrage med så fed en kulisse, både før kampen og under kampen. Der føler vi os virkelig privilegeret. Så tak for det alle sammen. Og så var der selvfølgelig rigtig meget at lære kampen. Vi havde mange ting godt kørende, men var ikke lige helt dygtige nok i slutfaserne på begge halvleje. Men det er vi helt sikre på, at vi kan få rettet inden på søndag, så vi har en god mulighed for at komme op for Aalborg med en pokal. Synes du, hvordan har du det med at skulle spille i Aalborg? Nu har jeg den her kæmpe hjemmebane med. Hvordan har du det med at skulle der? Prøv at høre, vi er med på det hele. Vi har haft en fantastisk oplevelse i dag, og havde håbet, at vi lige kunne give 2 point til gengæld. Men nu må vi op og afgøre det op i Aalborg, eller spille uafgjort og komme herhjem igen. Det er jo også en mulighed, så det bliver fantastisk spændende, og der vil ikke være noget sjovere end at vinde på Aalborgs hjemmebane.